Så Jørgen er ret morgens tvær, ikke? Altså, det kender jeg. Altså. Det kan alle her omkring begrave. Ja, det er vi alle sammen på. Det tager noget tid for mig ligesom at vågne op. Man skal ikke åbne ørerne særlig meget. Man kan høre ham som en tiger, som regel, i et buret om morgenen. Han råber og skriger simpelthen. Altså, satan og helvede og fanden og pisse og lort. Nu må jeg jo ikke bande på tv sikkert, men det gør han, og det er hver dag. Og der bliver smadret ting, ikke? Altså, virkelig.